Hej YouTube! Vi er tilbage. Vi skal bygge i dag. Det er mig og Kenneth, vi har fordi Kenneth han fuckede det hele op sidste gang, så kan vi spille på det der, vi spillede på sidste gang, så vi har fundet noget nyt, hvor der er lava og alt muligt. Ja, der er sådan en ko og masser af træer og sådan noget. Ja, og vi skal ikke dræbe konen den her gang, vel Kenneth? Det var ikke meget at dræbe konen. Nej, men det skal vi ikke gøre. Hvordan kommer jeg over det lava her, Kenneth? Kenneth, Du skal der er fandme ild i mig. Så skal du hoppe ned i vandet. Ja, jeg kan på vej. Jeg blokker. Hvad sker der? Jeg sidder fast. Hvad er det for noget lort der? Fucking, det er den farm her. Prøv lige at ødelægge den. Har vi ikke en gøfte der? En fucking bøsse, mand. Prøv lige at ødelægge. Jeg drukner. Jeg drikker. Hop ned til det. Hop ned til det. Jeg drukner. Jeg drukner. Hjælp. Jeg drukner. Ej, nu skal vi lige være seriøse her, ikke? Ja. Det er det her, det der, det kan man ikke... Jeg er jo seriøs hele tiden. Ja, det er også... Hvad sker der? Vi har faktisk fået et spørgsmål fra en, som jeg... Ja. Jeg synes ikke, det er et specielt sødt spørgsmål, men jeg synes, at vi skal måske tage det op alligevel, så vi ikke får lignende spørgsmål igen. Ja. Hvad så? Der er en, der har spurgt om Kenneth og mig, vi er kærester, og om Kenneth han er pædofil og sådan noget, og det synes jeg bare ikke er rigtigt. Det er ikke ret sjovt at sige sådan noget. Det er ikke sjovt. Jeg er ikke pædofil. Nej, Kenneth og mig, mig og Morten, vi er rigtig gode venner. Vi er gode venner. Jeg har overhovedet ikke seksuelle tanker i hovedet, når jeg snakker med ham. Det har jeg heller ikke. På nogen måde. Bare fordi vi skal være sammen i virkeligheden, betyder det ikke, at jeg er pædofil. Nej, det er meget normalt at være sammen med sine venner, det ikke? Jo, det tænker jeg også. Bare fordi, at jeg har min egen lejlighed, og jeg er måske lidt ældre. Så tænker de bare, at jeg er pædofil. Der er vel ikke så stor forskel på 14 og 29. Nej. Ja, det klipper vi ud. Jeg begynder at lægge nu. Og hvis I måske ikke har fulgt med, så har vi også lavet en stream. Ja, den kommer nedenunder videoen. Men YouTube, jeg er lige hurtigt væk i 2 sekunder, så kommer jeg tilbage igen. Så er vi tilbage, YouTube. Det var lige hurtigt nogle tekniske problemer, vi havde. Så vi ikke bare rundt den af nu, så den ikke bliver for lang. Allerede nu? Jamen, vi laver bare flere videoer. Jo, det gør vi. Vi ses, YouTube. Vi laver også Harbo-videoer nogle gange. Det kommer med.